prøv sådan at dæmpe lidt. Bare sådan en lille smule. Jeg må ikke halve det. Michael, for fanden, mand. Fuck, er du tullet? Nej, jeg er ikke Nej, stedet. det kører altid jo. Den kører altid hos os. Det så du gør. Fuck dig, du skal ikke babbe sådan. Og mærke, det er helt våd. Lad være med at babbe, det er så ulækkert. Okay, vi kører nu. Pisse babbe. Du er ude af billedet for meget. Ommer. Hvad? Kører for meget af billedet. Jamen altså... Nej, men det er ham, der gør noget galt. Nej. Så Der er lort. bare kør i små cirkler. Jeg synes, han gjorde det meget godt. Stopper Mikkel. Stop lige her. Prøv at se her, Mikkel. Det ligner en eller anden, der har fået krammeranfald. Vælt. Hallo Mikkel. Det er min nattøj. Stå ned. Det er ynkeligt ud. Adam, du ligger forkert. Du skal ligge længere ned. En halv meter længere ned i hvert fald. Ja, det er fint nok. Du slår ham jo ikke.